Hej YouTube. I dag så spiller vi sådan noget 1v1. Mig og Niklas, som sædvanligt. Og jeg har lige fået mig en dejlig lækker AVP Hyper Beast. Ja, har I også fået nogle rigtig gode udgaver? Ja, det må vi håbe. I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I har fået i julegave. Så skal vi gøre vores bedste for at sådan svare jer. Eller bare i hvert fald sig, hvad I har I fået, der var allerbedst af jeres udgave. Du ramte mig. Ja, jeg ved det. Jeg er blevet meget bedre med den her mus. Ja. Jo. Nå, der dræbte jeg dig. 1-1. Okay, nu vil jeg hoppe og så skyde dig. Nu ser du dernede. Det er sikkert oppe i tårnet eller sådan noget. Hvem ved? Der pustede lige ind i din mic. Og hvis I har hørt, eller hvis nu har lagt mærke til, at jeg har fået et nyt headset, det kan I måske høre på lyden. Så ja, det er vel meget fedt, det er sådan. Headset, og så har jeg fået 300 kroner, som jeg skal lægge 297 kroner ind, så jeg kan købe godt. Du kan ikke bare lægge 297 kroner ind. Jo, for det er 40 euro. Ja, okay. Rip. Nå, men så har du min Hyper Beast. Tak. Du må godt tage din mikrofon lidt tættere på din mund. Er det bedre? Ja. Ej, jeg ramte dig ikke. Ej, så fik du. Ja, det gjorde jeg sgu. Jeg glæder mig faktisk meget til nytår egentlig. Ja, ej det gør jeg ikke, fordi jeg skal holde det sammen med en eller anden for vores klasse. Er det Sofie? Ja. Hvorfor skal du holde det sammen med Sofie? Det ved jeg ikke. Så døde. Jeg havde ellers 4 HP. Jeg havde ellers 4 HP. Så du var lav? Ja. Jeg glæder mig til, at jeg skal have den der godt knife. Så skal jeg finde den der Fire Mission, hvis den stadig er der. Den går for 38, ikke også? Jo, det kan være, du kan få en Huntsman knife, og jeg tror altså, at den er gået ned i pris. Ja, men hvis der ikke er nogen Huntsman knife, så har jeg tænkt mig at købe den der godt knife. Jamen, du bliver ved med at puste ind i din mikrofon. Jeg ved ikke hvorfor. Ej, så kan du ikke prøve at lade være? Nå, så er det der, du er. No scope. Nej, faktisk ikke noget alligevel. Eller jo, jeg tror måske, jeg begynder at optage med cam, hvis jeg bare lige finder ud af, hvordan man gør. Ja, yeah, det er egentlig bare det. Jeg synes ikke, du siger så meget, Niklas. Ej, du må godt tage din mikrofon lidt tættere på din mund. Ja, så kommer jeg til at puste i den. Ja, men det er lige mig bare tal. Er det her bedre? Ja. Er det? Ja. Okay. Og du kan godt høre mig, kan du? Ja. Meget godt. Okay. Faktisk. Så den er over min mund, så puster jeg heller ikke så meget, tror jeg. Nej. Du er så ulækker.
At jeg B-hop, eller hvad? Ja. Nej, at du... Det der nose-klippet, eller sådan. No clip. Ja, okay, sorry. Er du klar? Se mig. Jo. Bare ruller lige tilbage i min one. Boom. Ja, au. Det gjorde sgu meget ondt. Okay, nu skyder jeg dig i hovedet. Håber jeg. Jeg ramte. Nej, fuck. Nej. Hvad er det nu, det hedder? Swipe scale. Ej, hvorfor skal det være så hurtigt? Ej, okay, jeg skal nok lige slå det fra, så skal jeg bare lige hurtigt væk. Kan du huske, vi fuckede med serveren sidste gang? Ja, så crashede bare hele mit CSGO. Host time. Lad lige være med at dræbe mig. Bare lige hurtigt. Sådan der. Det er stadig lidt hurtigt. Eller skal jeg bare tage det helt ned til normal? Nej, det er fint nok. Bare du ikke crasher med serveren igen. Ja, det ville sgu ikke være så fedt. Nej, det vil Nu er det rigtig tæt på normal. Ja. Det er bare sådan der. irriterende, ikke også? Min musemåtte, ikke også? Mhm. Den skal sådan vaskes en gang imellem, når der kommer nogle pletter på. Fuck nederen. Altså bare i vand. Nå, så starter vi igen. Bare mega underligt. Det er meget. Sådan der. Ah, okay. Så skød du mig bare lige i hovedet. Det gjorde sgu ondt. Hvor er du, mon henne? Nej, kan jeg ikke ramme, eller hvad? Total global skills. Du er jo ikke global. Du er jo kun i Silver Elite 5, eller hvad? Nej, Silver Elite hedder det bare. Okay. Jeg så dig. Det er slet ikke fordi, jeg har det verdens bedste gennemsnit. Ja, så ved jeg godt, hvor du gemmer dig. Du gemmer dig enten her eller her. Ja, det vidste jeg. Okay, skal jeg bare dræbe dig, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke engang finde ud af. Sidste skud. Nej. Det var mit sidste skud. Ja, I skal huske at like og subscribe og kommentere. Hvorfor sagde jeg det så langsomt? Det ved jeg sgu ikke. Fordi det er huske det. Nej, så glemte jeg at skyde. Hvordan kan man glemme at skyde? Det er mærkeligt. Det kan du. Ja. Nej, jeg sagde hvordan, men okay. Ja, og det kan du også. Skal jeg se, om jeg kan få den til at stå 16-12? Nej, der glemte jeg at skyde igen. Nej, fuck. Internet er dårligt lige før. Mit? Det vil jeg sgu da ikke håbe. Nå, okay, den kunne ikke blive... Jeg tror, den bliver 12-9. Nej, 16-9, mener jeg. 16-9. Okay, så du tror ikke, at jeg får et point? Nej. What the fuck, hvad skete? Hvor går du hen?
Nej, jeg kan ikke finde ud af at skyde. Eller, jeg kan ikke finde ud af at ramme, hedder det. Jeg er bedre end du tror. Jeg vidste det. Ew. Du nose-klippede der. Nej, jeg gjorde jeg. Du kan selv se på videoen. Har vi den lukket? Hvad? Er den færdig egentlig, eller? Nej, den er ikke færdig, Niklas. Oh my god. Ja. Nej. Det bliver ikke 16-10, det siger jeg. Det bliver 11-10. 11-16. 16-11. Går du, tror du godt, du kan vinde? Det tror jeg. Hvis jeg kan finde ud af det her. Det kan jeg sikkert ikke. Nej! Det var godt. Ja, der blev jeg rigt. Jeg ved, du er der. Åh! Fuck! Nej. Shit, man. Jeg fik nøje på der. Hmm. Det er 12-13. 13-12 står det. Ja, ja. Det kan jeg se. Nej, synes du spammer mig bare fuldkommen. Det kan godt være, jeg vinder. Jeg er ikke sikker. Nu får jeg bare rigt, tror jeg. Det tror jeg også. Ja, så går det da bare vildt god lige nu, og så får jeg bare rigt 3 gange. Det er bare 3 gange. Det er bare 3 gange. Du skal have sådan en ugeblød. 3. Nej, det skulle da ikke... Hvad fuck taler? Hvor er du hen? Du gemmer dig sikkert lige her. Det gør du ikke engang. Shit! Nej! Jeg troede ikke, du så mig. Mm. Nej. Ej, jeg ved godt, hvor du... Jeg ved godt, hvor... Nu vil jeg bare gemme mig. Hvorfor? Fordi... Fuck, mand. Shit, hvor var du? Shit, hvor var du? Så du ikke, at jeg var lige her og gemte mig? Nej, var du det? Ja, jeg stod bare sådan halvt op ad stigen. Hvad nose-klippede du derhen? Nej. Nej. Hvor? Okay, men var du sikkert bare oppe i tårnet. Ja. Nej! Nå, GG. Jeg vidste, du ville bare tage den sidste. Jeg vidste, du ville. Ja, tak fordi I gad også med, og I skal huske at smide et like, smid et like og subscribe, og I må også meget gerne skrive ned i kommentaren, ja, I må gerne skrive ned i kommentaren, ja, hvad I har fået, at sådan det I helst vil have, så, jamen, vi ses i næste video.